Ja. Okay. Ja. Kan vi se, der er lys på? Sådan. Vildt. Det er Frille, der har malet den. Og Joachim, der har printet det. Ja. Nice. Men det er pokalen for den her. Så sådan sang jeg. First place. Det er bare det. Jeg kan stikke lidt. For the block. Ja. Er det noget af det der, eller hvad? Du har sådan en S og 2 Ace. Må jeg spille det her? Nej. Hvad er Ace her? Det der, det er Ace. Og den her er så god? Ja, den er hammerende tung. Sindssygt, jeg skal spille den her så. Jamen, den er fed. Du skal spille det syge på den der. Meta-build på den der lige nu, det er 960 Freeball. Er det ikke den der? Jeg tænker bare sådan, Nej, du synes, nej, den havde jo, der er jo 5 toge. Du skal tælle de der. Ja, men så meget kan jeg ikke tælle til. Der er 9 der. Altså, given... Dit build, mener So far. Men det var sådan, snakker vi lige om, at måske hun skal skifte den her ud. Og hvis det er, at hun godt vil køre en S, så skulle hun jo skifte. Det er hele ud, ja. Men Thomas, den er bare så fucking chunky, den ja, her. Den er virkelig sej. Jeg synes, den... Sig! Starter vi med at vise den første, så? Nej, I lægger alle 3 frem. Vi kører fra venstre mod højre, ikke? Altså læsretning, ja. Altså nogle billeder. Det er også, hvis du læser. Okay. Scorpion Spear, 960 Freeball mod Phoenix, hvad er den på? Hexa og en Ratchet. Godt. 3, 2, 1, go! Kontakt! Det er handskerne. Han er skrevet. Jeg starter også med på en. Og han har handsker. Han har speedhandsker. 3, 2, 1, go! Extreme finish til ældre. 3, 2, 1, go! See you in Tokyo. Bedst ud af 3 See you in New York. Eller bedst ud af... Det er Protect. Tog jeg bare på steroider. Ja. Vi har Samurai Caliber vs. Tricera Press. 2 nye releases. Hvor er det spændende. Nej, det er det jo. 3, 2, 1, go! Min kontakt. Shit, nogle hits. Har Tricera et godt hit der. Men Caliber viser, hvad han er lavet af. Står Bushido stance. Og tager et spin win til Pontus. 1-0. 3, 2, 1, go! Ingen kontakt. Ingen kontakt. Hvordan fanden gjorde han det? 3, 2, 1, go! Ingen kontakt. Right. Like a butterfly. Det er sumo-bryder mod ninjaen. Slå den der, prøv at se. Prøv at se, den er massive i forhold til kæft, hvor den står. Hvad er det så hit? Jeg var, bing, bing. Sting, sting. Belarus. Det er too mighty. Og det Spin kan bare wins fortsætte til en time nu. Prøv at se. 3, 2, 1, go! What? Ja! 3, 2, 1, go! Hvorfor var jeg ikke? 2 point til Pontus. Ja, det tror jeg. Det er bare sådan en whopper. 3, 2, 1, go! Toge burster uden kontakt. 1 point til Pontus. 5-2. Hvordan det verden gjorde du det? Det er fandme en god set. Godt fast. Ja, men ellers, da han ramte railing, det sker nogle gange. Vi har derfor et second arena swap. Toge er back on the B-side.
Der er lige pause entertainment. Ja, sådan. Så, press mod Shark igen. Lad os se. Kom nu, 3, 2. Okay, mand. Til grin. 3, 2, 1, go! Ja, det er så et spin-win til Tobi. 3, 2, 1, go! Contact. Tobi har ingen doubts. Men burster. Jeg skal også noget faktisk. Jeg skal noget. Grand Finals, alle kampe spilles til 10. Lige om lidt står en af jer i finalen. Kevin har muligheden for at være back-to-back champion. Det er ikke sådan at spøge med. Måske repeater history sig selv. Det har det gjort indtil videre med Hansen, der har domineret 2 seasons i streg. Elder er med for første gang. Jeg er her også. Hvem er du? Kan vi ikke få flippet kameraet snart? Og se, hvem der er bag? Mit navn er Thomas. Og sidste gang fik jeg en 3. plads. Lad os se, hvad der sker i dag. Tak. Mit navn er Thomas, her er min hat. Hej Jorgen. Du er på højtaler. Hej. Ja, så kan I også lige gå på højtaler, fordi jeg kan ikke høre en skid i min telefon. Nej, jeg har den her. Nu. Nu. Jeg tager den her. Okay. Ja. Det er modtaget. Jeg er klar. Okay, boys and girls. I want a fair and square match. Ejt. Og vi har lilla mod grøn. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, go! Contact! Også lidt her. Det var stille til det der, det var sindssygt. Og vi har et grøn win. Det var til Tom. Yes. 3, 2, 1, go! Contact og clean og... jump. Find den nu. Eller det er sådan clean. Meget dejligt at se en vej. Ja, det ligger så bare derinde. Det går hen og rammer. Øj! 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 What? Det var det for sent. Var det for sent? Okay. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, go! Clean, contact, jumps, attacks. Jumps. Chum. Telefonen ringer, kan vi få den telefon ud af lokalet, tak? Det er noget, vi har set før. Det er noget, vi har set før. Og hvem er med? Hvem? Vi tager den. Ikke hvis vi skal op her. 1 point for the blue side. We change stadium. Yes. Ja. 3, 2, 1, go! Clean. Contact. Hit. Men altså, jeg er slet blå, ikke? Jo. Tre, 2, 1, go! Han laver tricks,
Spin to win for the red side. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, go! Kontakt. Ja. Hvor mange point giver det? 2. 2 points for the blue player. 3, 2, 1, go! Kontakt, eller clean. No kontakt. Jeg var så lige 3 point der. 3, 2, 1, go! Clean, kontakt. Oj! We have a first! We have a goddamn first! 2 points for the blue player. Sommerfinale. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, go! Clean og kontakt. Han spidser til. Nej. Jeg lavede en 7 minutter og en 10 minutter. Jeg er klar nu. Og sæt base. Han har lavet en 10 minutter. First fight. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, go! Clean. Kontakt. Kæmpe kontakt. Kæmpe kontakt. Sygt. Hop. Virkelig nogle flotte noise. Ja. Øj, han stiger sig ud igen. Han går ind. Han går ind. Han går ind. Han går ind. Det er et spin. First and the second seed. Yes. Det er ikke bare lige der, hvor jeg tager sådan, at man er sådan. Ja. Yo. Ready? Så den her. Jeg har jo begge. Det er meget alvorligt.